Hej alle sammen. Mit navn er Per. Kasper. Og rigtig hjertelig velkommen til Lequest episode nummer 8. Det er lidt sindssygt, er det ikke? Vi er oppe på hele 8 episoder, sådan det der. Jeg er amazed. Og det er lige hvad. Okay, nu skal I høre. Jeg har ikke lavet videoer i lang tid, og imens der lige snakker lidt om, hvad det er, jeg har lavet og sådan noget, så skal vi lige først og fremmest se på Death Games, som jeg har været i gang med at lave lidt på. Og Death Games, det er sådan et dødsspil ting. Det er nemmere at forklare, når det er, at jeg kommer til at lave rigtigt på det. Fordi hernede, så har jeg gravet lidt ud på en stream, lidt off-cam og lidt af hvert. Men nu skal I se, der er vand, og det er fyldt med vand. Det kan jeg godt se. Og det er fyldt helt op med vand. Og det er jo fordi, at det går sådan uden for ud til vand og sådan noget. Det her, min plan er, at det skal være Death Games. Der er ingen grund til, at det er så stort. Det er bare fordi, hvorfor ikke? Og så er planen, at ground level, det skal være her. Og så skal vi have sådan en masse stolper og sådan noget. Bare sådan, det ser sådan, hvad kan vi sige, lidt ruin-tempel ud. Men først og fremmest, så skal man jo fjerne alt vandet. Og derfor er jeg i gang med at gøre sådan nogenlunde det samme, som vi gjorde over ved min ø. Hvis der var nogen, der så det. Det gjorde jeg nok i en af mine tidligere videoer. Og det vi så skal have gjort, det er, at vi skal have lavet sådan nogle, hvad kan man sige, sådan nogle rækker her. Og så er der sådan nogle kolonner, hvor der er, at der er vand i. Og så har vi bare de her kolonner. Hvad skal vi med dem? Sagen er den, at så vil vi gerne have rated et scene temple. Det behøver ikke være et af dem, der er tæt på. Men det er egentlig bare mest for at få de svampe der, fordi det er virkelig rart at have dem så. Fordi så kan man ligesom spærre det her af, og så kan man bare sige swoop, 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 swoop med de der svampe der. Og så går det forhåbentlig lidt hurtigere. Og så er det rent faktisk ikke gået helt dårligt for en nanofarm her. Den kører stadig. Jeg kan lige tjekke, hvor meget bone meal der er i. Nå, helt stærk. Okay, masser, super. Så skal vi nemlig ikke til det. Og jeg har alt det her sand på mig, det burde jeg nok lige lægge væk. Nå, det klarer vi senere. Jeg vil nemlig også vise jer lidt af det, som jeg har lavet på min stream. Det er ikke særlig meget advarsel, men I kan ligesom lige se, hvad det projekt er. Og det er faktisk herover i Mushroom Island. Og det er sådan lige derom bagved, så skal vi ikke bare lige hoppe derover. Klip derover. Så giv mig 2 sekunder. Og så regnen, den er bare gone nu. Jeg ville mærke det sådan lige der, kigge op, så var regnen væk. Det var lidt sjovt. Okay, heromme bagved, det er sådan lige deromme bag det der bjerg, hvor Bisespace er. Heromme, så har jeg lige sat lidt græs bare, for at man kan se det her. Så har jeg lavet en trappe ned. Den går vist ned til 32, tror jeg. Burde det meget gerne være. Og det her, det skal selvfølgelig være en minecart elevator, når vi kommer til stykket. Men det er fedt, der er skrevet det der. Planen er, at vi hernede skal lave en pizzafabrik. Og jeg har en ret så god idé til det. Fordi selvfølgelig, så skal vi have de forskellige farm. Det vil så sige pumpkin tower, regner med, vi laver. Så skal vi også lave, det hedder en sugarcane farm. Ja, det gør det. Det tror jeg vist nok lige, det gør. Og så skal vi lave en æggefarm, der har vi den. Got it. De 3 farm, dem skal vi lave, og så tror jeg sådan set, det bliver en meget efficient pizza fabrik ting. Så jeg synes lige, at vi skal køre noget timelapse af mig der mine. Og så kan jeg lige snakke lidt om, hvad det er, jeg egentlig har lavet. Skal vi ikke gøre det? Det synes jeg, det skal vi gøre. Nevermind, det gider vi ikke. Det er kedeligt at se på mig og mine. Hvad gør vi så? Vi kan lave nogle kolonner nede ved Death Games. Det bliver dog ikke speedet op, fordi så bliver det jo, nice, kan det komme til at tage lang tid og sådan noget. Men jeg vil gerne lige snakke om, hvad der er sket. Sådan, altså hvorfor der ikke har været så mange quest videoer op, og så mange op her. men hvorfor er det, at jeg ikke lige lavet video et stykke tid? Så
Skal vi lige snakke lidt om det, mens vi laver nogle kolonner her? Det startede simpelthen ud med, at jeg var i gang med at redigere en Skywars-video. Og så fik jeg lige pludselig aftalt med Mathias, at han tog hjem til mig. Og ja, det er den rigtige Mathias Danmark. Bare muligt. Ja, han kom hjem til mig. Og det var, jeg tror det var i torsdags. Og så har vi sådan set været sammen lige siden tirsdag morgen. Og det har sådan lidt været skyld i, at jeg ikke har lavet så mange videoer, fordi jeg var sammen med ham. Og det var mega fedt. Jeg vil gerne sige tak til Mathias for nogle rigtig hyggelige dage. Og nu skal vi til at snakke om, hvad det var, vi lavede. Hvis I har fulgt med på Mathias kanal, så kan I se, at vi har lavet to videoer. Real life videoer. Hvor det er, at den ene det er en Q&A, og den anden det er sådan en morgenrutine video, som vi havde en god idé med, synes vi i hvert fald selv. Gå ind på Mathias kanal og se dem, hvis I ikke har set dem. Jeg synes i hvert fald, de blev ret gode. Da Mathias også var, så fik vi aftalt med Jenks. I kender godt Jenks. I kender godt Jenks. Så fik jeg aftalt med Jenks, at vi skulle mødes med ham også. Og det var første gang, at han skulle møde nogen fra internettet og sådan noget. Fordi vi er jo sådan set fra internettet. Det er han også for os. Og det var også første gang, vi skulle møde ham. Og det var lidt spændende. Fordi vi skrev også på Twitter sådan noget, at folk, hvis der var nogen, der boede i Horsens og omegn, så kunne de komme forbi Horsens bytorv. Og der var faktisk to fyre, der kom forbi og sagde hej. Ja, vildt. Men de var mega flinke. Og det var mig og Mathias, vi sad rent faktisk bare og ventede på Jenks, så kommer de forbi. Hey Kasper, Mathias. Så, vi havde glemt alt om det, og sådan noget, så det var. Nå ja, det er jo rigtigt nok. Jamen hey. Men de var mega flinke. Tusind tak, fordi de gad at dukke op, drenge. Det var hyggeligt, at de lige gad at gå sammen lidt med os, og så videre. Håber også, I synes, det var fedt. Men ja, så mødte vi Jenks lidt senere. Og det var sådan, han var høj. Han var højere end hvad mig og Mathias havde forventet. Det var, men vi vidste godt, at han var høj. Bare ikke så høj. Og så har han sygt langt hår. Og det er der ikke noget at sige til, det har han bare. det er mega fedt. Men ja, vi mødte Jenks, og så tog Jenks hjem til mig. Sammen med Mathias selvfølgelig. Efter det bare, vi havde gået lidt rundt i Horsens og fået noget at spise osv. Og så streamede vi. Det var mega fedt. Der var masser af folk inde og så med, og vi chillede bare. Og det var mega fedt generelt. Så det er en af grundene. Jeg har streamet sådan okay meget, vil jeg mene. Så derfor er der ikke kommet så mange videoer op. Det eneste, vi sådan set har lavet, Mathias og jeg, det er, at vi har chillet. Vi har bare slappet af, og så har vi snakket sammen selvfølgelig. Nej, vi har bare været sammen og snakket sammen. Logic, right? Men så har vi også lavet videoer og sådan noget, altså real life videoer. For eksempel, så fik vi lavet en kanal trailer til mig, som jeg synes, I kan se. Ej, han skal ikke komme nu, skal den? Ej, I kan se ned i beskrivelsen. Det synes jeg. Fordi jeg synes selv, den blev meget god. Overvej lige kvaliteten. Det er på grund af mine softboxes. Dem fik jeg jo i julegave, hvis der er nogen, der ikke har hørt det, så fik jeg sådan nogle softboxes. Det er noget lys. Og det er mega fedt, og jeg fik en til, fordi da Mathias svarede, så holdt jeg nemlig fødselsdag med min familie. Altså så mormor og morfar, alt sådan noget, kusiner og kom forbi. Og Mathias han var her også, så han skulle selvfølgelig være med. Og der fik jeg så min nummer 2 softbox og lys, så det kan blive ekstra godt. Så skal det også lige sige, så når AP føler, I ved godt, hvad for en video det er, det har jeg ved at gøre. Hvis I ikke, så gå ind og se den også. Det er en musikvideo, som vi lavede i oktober, var det mig, Bisse og Mathias. Og så når den rammer 20k views, fordi den er ret så tæt på, så har vi en lille special video til jer derude. Så det skal I glæde jer til, forhåbentlig. Jeg synes i hvert fald, den er blevet fed. Planen er så den, at Mathias og jeg, vi skal ned og raide et ocean temple, ocean monument, det hedder det rent faktisk. Og til det, så vil vi rigtig gerne have nogle, der, han har guldråder. Fred, du min gud. Okay, jeg skal tilbage til huset, og så skal jeg have noget bone meal. Og, yes. Jeg havde nemlig ikke nogen selv, og vi skal nemlig bruge nogle guldråder til invisibility potions, så det er meget nemmere for os at raid the temple. Så giv mig lige 2 sekunder, vi skal have skaffet. Nå nej, jeg har jo nanofarmen. Jeg er simpelthen så smart. Prøv at se, vi skal bare lige heroppe over bakken. Så vi kunne ikke hoppe op på træet, det er også helt i hånden. Yes, man, hvor er det vigtigt.
Fordi så kan vi nemlig meget nemmere rate the Ocean Temple. Kom så. Vi skal bare lige have nogle flere. Hvad sker der? Sådan der. Sådan, så kører vi. Wahoo! Sådan. Helt fint. Masser af carrots. Og nu kan vi rent faktisk godt lave invisibility potions, tror jeg. Og til dem, der er nysgerrige over, hvordan man laver dem, så kan vi lige gå op og lave nogen. Fordi jeg er nemlig også i tvivl. Fordi jeg laver aldrig invisibility potions. Og det er fordi, jeg er ikke sådan en, der går rundt og troller folk jo. Nu skal I bare have saløjer. Jeg har ikke søgt op på, hvordan det er, man gør det, men jeg tror... Og jeg tror, det er en golden carrot. Så bliver det til night vision potions. Og så skal man derefter have en fermented spider-eye. Jeg tror, det er sådan. Hvis det ikke er sådan, så... er det knap så rart. Oh yeah, night vision. Kom så. Okay, det laver noget, den laver noget. Nu bliver det spændende at se. Yes, invisibility, woohoo! Og for at gøre dem længere, er det så glowstone eller er det redstone? Jeg vil helst ikke søge noget op. Jeg tror, det er glowstone. Jeg tror, det er glowstone. Har vi noget til overs? Ja, vi har noget. Last test. Kom nu. Det kan vi ikke. Jamen, så er det nok redstone. Det var da ikke så svært. Okay, det fandt vi hurtigt ud af. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Local brewery. Brewery. Oh yeah, okay. Så skal vi se bruge noget netherwart nu. Fordi vi skal lave en omgang til. Hvor har jeg mit netherwart? Det har jeg hernede. Lækkert. Det kan vi også lave en farm med på et tidspunkt. Sådan. Sådan, sådan, sådan. Den er her. Bum, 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 bum. Jeg har simpelthen fundet Mathias. Hej Per. Hej Mathias. Hej Per. Hej. Nej. Nå. Okay. Ja. Hvorfor? Derfor. Ej, prøv lige at se min hund. Hvad laver den heroppe? What? Vi skubber ned. Ja, lad os gøre det. Altså ikke herned, men ned på taget. Nej, nej. Nej, du gør det ikke. Jo, jeg gør. Jo, jeg gør. Og du er med i fanden. Du forslår mig. Fordi du slog mig jo. Ej, please, hvor er det uretfærdigt. Nå, Mathias, hvad er det lige der, vi skal? Det vi skal, det er, at vi skal finde et ocean monument, og så skal vi nakke lidt drag. Eller ikke lidt drag, men... vi skal nakke dragen. Du slog mig igen, Mathias. I don't care. Nå, okay. Men vi tager igen de to, som der er tæt på. Vi skal finde et, der er lidt længere væk. Nej, det er dem, der ikke vidste. Så ligger der et lige derovre, der ligger et lige derovre. Så... dem tager vi ikke. Nej. Jamen, vi skal ud og sejle. Jeg har du nogle både egentlig? Jamen, jeg har jo masser af både. Jeg ved godt. Jeg ved, hvad du mener. Ved du, hvad jeg mener? I know what you mean. Du hopper bare først. Hvor skal jeg? Okay. Jeg ved ikke, hvor det er, vi skal hen, men det kan vi da finde ud af. Jeg tror slet ikke, jeg har vist det i nogle af mine videoer nu. Så er det godt, at de bare kan se mine. Hey, der er du. Nej. Og hvor er du så? Jeg tror, jeg er til din højre side. Altså meget længere væk. Men jeg så bare din krop stå ude midt i vandet som Jesus. Og nej, der er du. Hej. Hej Peter. Hej Mathias. Der er flere øer. Fundet. Åh, vi gjorde det. Nemt. Hvad vi? Okay, jeg drikker bare invisibility. Jeg har ikke nogen. Nej. Gå også øen herovre. Den ene lander i vandet. Ja, det gør lidt. Sådan der. Okay, så vi skal tage vores armer af, ellers virker det ikke. Sikker? Ja. Okay, burde vi... jeg tager lige et screenshot af kort. Gør det. Også mig. Yes. Hej, Mathias. Lad være. Okay, vi... jeg ved ikke, hvor du er. Nu kan jeg jo ikke se noget. vi kan godt hoppe svært fremme. Kan vi godt det? Ja. Nu er det jo ikke bare, at rate sådan et her for... jo, det gjorde jeg for lang tid siden på Catch by Sæson 4. Jeg drukner jo. Nå, du er under vandet? Ja. Ja, hvorfor? Det ved jeg da ikke. Klog. Jeg havde ikke taget min båd med. Jeg tager til.
Hvorfor skal du være så langt? Jeg fik ham der, fyren der. Det er bare sygt mørkt herinde. Ja, jeg kan godt tænke noget. Jeg tror måske, jeg putter noget brightness ind på videoen. Ja, det gør jeg nok også. Nå, nu er spørgsmålet så, hvor Mathias er. Det kan være lige meget. Hallo. Der er en, der kigger på mig, den angriber mig ikke. Det er sødt. Nej, det kigger på dig. Det er mega sødt, jeg kan godt lide dem. Nej, det er du drukner. Jeg kan høre dig tage damage. Whoops. Skal lige holde lidt mere øje. Åh, jeg har fundet en af de store. Har du? Ja. Nice. Jeg bliver nødt til at tage mit armor på. Åh, fuck, den skader meget. Ja, du kan godt. Det er det første F, husk det. Nå ja, for helvede! Nej! Det var ikke ske! Running! Nej! Nej! Jeg skal, jeg kan ikke komme ud! Nej! Nej! Kan vi imod? For lige så snart jeg slår den. Ja, Per, kom bagud. I skal bare gå rundt om den her hele tiden. Mathias, til undsætningen. Åh, jeg skal lige. Sådan der. Hvorfor tog du ikke mit armor på? Hvorfor lagger jeg? Got it. Og jeg har fundet den. Har du? Ja. Hvorfor finder jeg ingen? Jeg ved det ikke, men de er ret hyggelige. Vent lige. Jeg tror måske, jeg kan finde over til dig. Det prøver jeg at gå ud. Nå. Jamen, det var, her har jeg lige været. Nu går den altså ned. Hvad, du går allerede på den? Ja, vil du have det sidste hit? Nå, nej, men det var bare fordi, at jeg... Nå, så dræber jeg den. Nå, nevermind, vi gør det. Okay, var det så ikke alle? Jo, det er... I think. Okay, så skal vi sådan set bare af med det der mining fatigue. Og af med det der armor. Og af med armor. Okay, så nu skal vi finde de der swamp rooms. Ja. Ja, det kan... Hvad? Hvad? Jeg tror ikke, der er noget, for at være ærlig. Tror du ikke? Nej. Fordi jeg kan se, at du har gravet op her. No. This can't be true. En pære? Ja, her. Vil du se, hvad jeg fik fra templet af? De der 8 guldblokke. Oh yes. Og jeg har også en svamp. Jeg har også 2 svampe. Giv mig lige 4 af dem. Det er ikke 4. Jeg kan ikke finde noget at tælle. I'm sorry. Hold op. Hvad fanden kan jeg bruge smite til? Ikke så meget. Nå, jeg tror vi er headed off. Ja, skal vi sejle i den her retning? Ja, det kan vi gå ud. Worth it! Hvad er chancen? Okay. Kig op. Invisibility potions er i meget meget. Okay, let's do it. Men først drikke den, når du er helt tæt på templet. Vi skal ikke waste tid. Okay, det er jorden. Okay, så vi er her. Vi har 8 minutter til at nakke 3 af dem. Og vi skal gå så samlet som muligt, så vi ikke dør. Hvor er indgangen? Den er herovre. Jo, så nu. Okay, drik! Jeg har fundet en! Åh. Oh. Bare helt op. Skal jeg bare helt op? Ja. Jeg ser den. Jeg fighter ham. Fik ham. Nå. Skal jeg bare slet ikke gøre noget. Så skal vi ned igen, og yes. Ej, ikke to så. Og det her tempel, det ligner kaos. Så mange veje, og... Ja. Jeg har fundet ham der gangen. Knakke. Okay. Jeg har også fundet ham. Men det er ikke den samme, vi har fundet. Nej, det er godt. Fordi så er vi færdige, nemlig. Hvis du får noget nakke, selvfølgelig. Og det gør du, ikke? Jo. Jeg får kun de små. Jeg har kun protector. Men du skal bare ignorere de små helt. Ja, det prøver jeg også at gøre. Jeg bliver nødt til at vente til at have fuld liv. Jeg swear to god. Kan du sige mig den koordinator? I'm gonna fight it. Yeah, nice, Mathias. Ja, syv ned, hva'? Ja. Sådan. Hvor er det vigtigt. Okay. Så er det bare i gang med de her swan streams. Ja, og så kan vi godt tage armor igen. Og så skal vi bare af med mining fatigue. Har du haft en god dag? Ja, det har jeg sådan set, og nu er jeg færdig med at smadre mine. Nå, ikke mig.
Chupere. Ej, det her, det minder mig om Lolland. Hvorfor? Det ved jeg ikke, det ligner bare sådan Lolland. Hvordan kan det lige Lolland? Fordi, du ved, Lolland-kortet, ikke også, det er jo bare sådan en stor pølse eller sådan noget. The fuck? Do that. What? Okay. Sådan der. Hej. Okay. Så, Mathias, det var da meget fedt. Det var da meget nemt. Det var mega nemt. Mega nemt, så vi har fået Dias Bunches guld ud af det. Og det er altså lækkert, fordi jeg har vist i min video, at stop. Nej, min ulve! Prøv at se, den er bare klar til at bide dig. Den er ikke. Pas på, de kommer over bordet! Lol. Jeg satte dem ikke ned. It's the power of my soul. Prøv lige at se på den lige om lidt, til gør den. Prøv at se, og så. Nej, den kiggede på dig. Åh! Oh, de går. What the fuck? Hvad er det her? Det er min ulve. Per. Shh. Prøv at bruge at lade dem følge efter mig. Nej, du. Stop. Bare roligt, jeg dræber mig. Jeg gør det så. Jeg laver ved great escape. Nej. Stop. Yes. Hop med. Lad være med at hoppe med. Gør det ikke nu. Nå, men det var fedt. Ses. Gå ud. Ah. Gå væk. Gør dig ud. Ja, gå nu bare væk. Du er ikke tilladelse til at være din stalker. Stop. Jeg vil bare se dit arme igennem der. Gå væk. Nej. Ja, smutter over til din egen base. Gør jeg også. Vi ses, Per. Forhåbentlig. Nej. Okay, rip. Så mens alt det her sponge, det smelter, så tænkte jeg lige, at vi skal snakke lidt om, hvornår og hvad, og hvor og alt sådan noget, det skal ske. Jeg har også lige lidt info, men lad os lige tage det et skridt ad gangen. I en af mine tidligere videoer fra Lequestage, så spurgte jeg lidt med specials og så videre. Nu har jeg ramt 5.000 subscribers, og vi er snart oppe på 5.200. Super taknemmelig. Og jeg vil gerne lave en 5.000 sub special. Men jeg vil gerne lave det som en livestream ting. Og jeg regner med, at det bliver en 12 eller 24 timers livestream. Det har jeg ikke helt besluttet mig for endnu. Så det er bare lige for at sige det, at det er nok det, der kommer til at ske. Så I skal være klar på at se, når der kommer info og sådan noget. Fordi jeg regner stærkt med at lave det. Jeg skal også bare have fundet en dato eller noget, hvor det passer mig. Anden ting er giveaway vinder. Jeg synes, nu håber jeg selvfølgelig, I ser med. Jeg har ikke sendt dem endnu, det er jeg godt klar over, og det er for dårligt. Men ja, jeg har haft terminsprøver hele ugen, så det er ikke fordi, jeg har så meget tid. Jeg har skulle forberede mig, Mathias har været her osv. Men jeg har armbåndene liggende, og jeg skal bare have dem sendt. Jeg tror, jeg har modtaget informationer fra alle. Så det er super. Bare lige info til jer. Og så vil jeg nok sige, ja, den sidste ting, jeg lige vil sige, sådan umiddelbart, imens da vi lige venter på det der, det smelter. Så vil jeg bare lige sige, at det dernede, det vi har skaffet sponge til, hvor det er, vi skal placere alt det her, det regner jeg med at gøre i en livestream eller sådan noget. Og så bygger vi en episode, det tror jeg, det fungerer bedre. I kan godt huske, jeg sagde, at jeg vil lave noget. Jeg har fået lavet noget. Jeg har ikke fået udsmykket det, fordi det regner jeg heller ikke med, vi gør lige nu i hvert fald. Men jeg har fået lavet den her elevator ting. Ser lidt klumpet og sådan noget. Men nu skal I se, hvordan det virker. Det der sker, det er, vi skal lige have en båd. Klip her, Kasper. Kasper, du skal klip her. Kasper, klip her. Start igen. Her får I den fulde guide. Det der sker. Vi hopper selvfølgelig ud. Vi er ude for Reddit Ocean Monument. Noget af den stil, ikke også? Så sejler vi. Så er vi tilbage. Vi har fået en masse sponges og sådan noget. Og vi er klar. Og sådan noget, det vil altså sige som guld og alt andet. Så står vi her. Prøv at se. Åh, hvad sker der så? Vi står af. Smadrer den. Den går igennem. I kan se. Den går op.
Og det der sker, det er at den så går op i den her elevator her. Og så er den simpelthen tilbage. Og det er sådan der. Det er simpelthen sådan det fungerer, det er meget enkelt. Det kan være at vi lige kan nå at følge den, hvis det er at vi gør sådan her. Smider cobblestone ned for eksempel, det er båden. Se, så kommer den ud der. Kom den ikke op? Hvorfor kom den ikke op? Hvor landte den så hen? Hvad? Den ligger der. Hvad? Oj, nu er den helt øjne op. Okay, vi prøver lige igen. En gang til. Vi smider en ting derinde. Rører ud. Rører op. I kan se den der. I kan se den der. Og ned. Og så havner den der. Lækkert. Okay, det er sådan det fungerer. Og det er sådan her det kommer til at være. Jeg tror vi blokker det lidt mere til med noget glas og så videre. Men det skal vi nok komme til. Og ellers så skal det her bare dekoreres. Jeg vil lige finde på noget. Og by the way, alle sponges de er simpelthen blevet tøjet op her. Så yes. Vi ses lige om lidt. Tusind tak fordi alle som I har så med på den her request episode. Jeg streamer i aften, hvis du ser den her fredag. Det håber jeg da du gør, at du er en af de hurtige til at se min video, så du kan få lov til at skrive first, ikke også? Bare du ikke tillykke til den at skrive first, det kan jeg ikke se nu, men tillykke til dig. Du har desværre intet vundet den her omgang, men hvad ved I næste omgang? Ej, okay. I hvert fald, tak fordi du gør så med. Husk at smide en comment med, hvad du synes om videoen. Hvordan kan jeg lave det her Death Games her? Har I nogen input eller noget til min livestream for eksempel? Who knows? Og så smid et like, hvis du ikke kunne lide den. Det betyder altid rigtig meget. Og så vil jeg gerne lige her til slut give et shoutout til Don Cito. Fordi han har hjulpet mig med min stream her på det seneste. Så tusind tak til ham. Hvis jeg husker det, så er der link. Og ellers så husker han mig sikkert på det. Så vi ses meget snart. Adios!